What is it gonna do? Nej! Jo! Uva! Jimmy! Kom her, min gamle ven. Kom nu her. Ej, Uva. Uva! Tillykke! Tillykke til mig? Jo. Nej, Jimmy. Det er ikke til mig. Cirkus Arena. Cirkus Arena har fødselsdag. 70 år jubilæum. Undskyld. Jeg var tænkt, at det var din fødselsdag, 70 år. En gamle mand, en applaus. Uva. Tusind tak. Men Jimmy, velkommen tilbage til Arena. Tak. Ved du hvad, Bubba? Jeg kommer tilbage i Cirkus Arena kun for en ting. Du er tilbage her. Kun på grund af en ting. Jo, Hvad er det for en ting, Jimmy? danske publikum elsker mig. Hvad så? Nej. Nej. Hvorfor? Bubba, ved du hvad jeg kommer i cirkus? Alle publikum er mega stærke buffet og skriger. Du vil have mere? Ja. Det kan jeg måske godt finde ud af. Er du så glad? Ja. Bart! Jamen, så finder du ud af det. Jimmy, ud. Ud? Du kommer ikke igen. Undskyld. Okay. Præsenterer dig bare igen. Vi ses, jeg går ud. Sådan. Jamen, det er da lige præcis sådan, det skal være. Nu vil jeg have Floor, so when he comes in again, you have to cheer so much. As if he's like the best guy in the world. Og så vil han ikke bare